Indskydning af Aimpoint Micro H1. Det første, jeg gør, er at se igennem pipen og rette den mod målet. Jeg centrerer og går op og ser det lysende punkt i sigtet, og skal nu justere punktet ind til at passe med pipen. For at kunne gøre dette, må jeg først fjerne dækslerne til justeringsskruen ovenpå, hvor man justerer i højderetningen, og dækslet på justeringsskruen på siden, hvor man justerer sigtet i sideretningen. På dækslet er der to tappe, som passer ind i justeringsskruen, så man kan justere placeringen af punktet inde i sigtet til at falde sammen med det sted, som pipen er rettet mod. Det var højden. Derefter tager vi sideretningen. Det her sparer lidt tid og ammunition, da træfpunktet straks er inde i skiven. Jeg begynder med kun at skyde et skud. Spare lidt tid og spare lidt ammunition. Se, at jeg er inde på tavlen. Det er vigtigt, at man justerer lysstyrken så langt ned som muligt, så man kan centrere punktet så godt som muligt inde i ringen på skiven. Så bra som muligt i den her ringen jeg på skottstøjningstavlen. Så kontrollerer vi, hvor den ramte. Vi anvender en skive, som er specielt designet til Micro H1. Et kvadrat på skiven modsvarer to klik på sigtet på 25 meters afstand, som vi skyder på nu. Denne grovjustering gik rigtig godt. Jeg kom ganske tæt på centrum. Jeg vil gerne træffe der, men træffer i øjeblikket her. I sideretningen skal jeg derfor flytte træfpunktet næsten to klik til venstre, da det er et kvadrat, som jeg er midt i. Så tæller jeg herfra og op. 1, 2, 3, 4. 4 kvadrater med to klik per kvadrat. Det er 8 klik op. 2 klik til venstre og 8 klik op. Jeg plejer altid at justere sideretningen først, og vi skal justere den to klik til venstre. Som man kan se, er der på indersiden af dækslet en pil og noget tekst. Teksten er op og er. De to dæksler er ens, for det tilfælde, at de skulle blive forbyttet. Her skal vi nu justere i sideretningen og koncentrere os om R'et. Drejer man i pilens retning, flyttes træfpunktet mod højre. Vi skal dog nok flytte træfpunktet til venstre, og derfor dreje i modsat retning. I samme æske, som sigtet er leveret i, finder man et specialværktøj, som har samme tekst. Det er lettere at håndtere på skydebanen, og vi ser på teksten og drejer i modsat retning af pilen. Jeg skal gå to klik til venstre. 1, 2. Så skal vi justere højden. Vi ser pilen og teksten op. Og når jeg justerer i retning af pilen, flyttes træfpunktet opad. Det gør vi nu med 8 klik opad. Jeg sætter dækslet i og ser pilens retning, hvorefter jeg både kan mærke og høre klikkene. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nu skyder jeg en træskudsserie for at finde dens middelpunkt og finjustere herefter. Jeg lader med 3 patroner og afgiver 3 skud.
Husk at justere punktet, så det er så lille som muligt. Tag dig tid til hvert skud, så træfbilledet bliver godt. Bliver øjet træt, så se ned på skydebænken et øjeblik, og ret så våbnet ind igen. Se til at øget er fræscht. Vi kontrollerer. Fordelen ved en træskudsserie frem for et enkelt skud er, at man opnår et middelpunkt, som er her. Nu ligger jeg faktisk for langt til venstre, og jeg justerer to klik, så jeg må gå et klik tilbage. Så jeg kommer justere tilbage et klik, og så kommer jeg. Dernæst skal jeg flytte træfpunktet ned. Et kvadrat, to kvadrater. Det er lige med fire klik. Så der har vi middelpunktet. Tre klik. Et og et halvt kvadrat. Tre klik ned og et klik til højre. Nu skal vi justere træfpunktet tilbage mod højre. Og det var et klik i pilens retning. Et klik, jeg skulle gøre det. Et. Og derefter skal vi flytte træfpunktet tre klik ned. Og da er man med samme der. Altså imod pilens retning. Pilens retning. Du går mod pilen. En, to, tre. Nu skal vi se, om træfpunktet ligger i centrum og skyder en ny træskudserie. Sådan. Så kontrollerer vi igen. Jeg mener, at vi har fået skudt sigtet korrekt ind nu. En træffer midt i centrum, en anden lidt til venstre og en tredje lidt til højre. Et ganske normalt træfbillede på 25 meter. Og I kan se, at vi har centrum her og skudgruppens centrum her. Dette er ikke en ballistisk indskydning, men en instruktion i at indskyde aimpoint-sigter.